Hej, jeg hedder Kevin, og du sidder sikkert og ser det her på din mobiltelefon, ligesom alle andre. Og hvis det er fordi du sidder og keder dig, så har jeg råd til dig. Sluk, fordi det her det er pissekedeligt at høre på. Det er egentlig bare mig, der vil føre en masse pisse af. Sådan er det, jeg er arbejdsløs, og jeg har sat herhjemme hele dagen og bare bidt i det sure æble og tænkt. Og jeg har det helvedes til, og jeg er halvdeprimeret. Og nu sidder jeg og laver en video for at få tingene ud af hovedet. Og en ting, jeg har lagt mærke til, er, at jeg vil ikke sige afhængig, men det tror jeg også afhængig vil sige, at når man ikke lige kan overkomme at gøre det, som det egentlig skal gøres, så tager man sin mobiltelefon frem, eller sin computer, og ser en video på Facebook eller YouTube eller whatever. Ser den plader, sjov comic, et eller andet. Så i stedet for at skrive den ansøgning, som er mit problem, så sidder du lige og tjekker BT, 9gag, YouTube, meningsløse slankede diæter. Lad være. Du ender ligesom mig. Du begynder at lave din egen video. Tip herfra. Keder du dig, så ked dig. Nyd det, at du rent faktisk keder dig. Det er sgu ikke så tit, det sker. Hvis du ikke kan lide at kede dig, så kig ud. Det er Danmark. Det er gråt, og det regner. Men nogle gange kommer der også noget sol. Og nogle gange kan man faktisk godt finde noget pænt i det hele. Nogle gange kan man godt finde noget pænt i det grå. Hej mere. Ja. Videoer man laver på baggrund af kedsomhed skal fandme ikke være så lange.